Jamen, de primære tanker omkring snevejret, det er jo altid, hvad for nogle utilfredse kunder havde jeg, og hvorhenne var jeg ikke så dygtig, som jeg gerne ville være. Og det bruger jeg rigtig meget tid og energi på efterfølgende. Og så når vi har nummer 2 tur, som er i dag, så har jeg jo prøvet på en plan, og nu eksekverer vi så den for at imødegå de udfordringer, vi havde tidligere. Typisk også med nedbrudte maskiner og sådan noget. Er der noget, der er nogle svagheder rundt omkring? Kan vi få fundet dem? Kan vi få fikset dem? Kan vi få gjort noget ved det, sådan, så der er en mere stabil drift, som er hurtigere? Det er det primære, jeg bruger energien på.